I synes, jeg har mistet 3 arme og våben. Nu skal til at bruge 1000 i stedet for 300. Ah, det er træls. Pain in the ass. Hvordan er du begyndt at købe AK? Jeg skulle altid købe Mac 10. Hvis jeg sådan havde et ordentligt view på dig igennem alt det der, du lige lavede der. Hold. Hold. Du er så fucking bror. Nej, for helvede. Så det. Fuck it.